Sebastian er ny i klassen. Giv ham en god modtagelse. Vi skal illustrere 3 op i grupper til projektet. Han er bare en taber. Ja, skal jeg ikke smadre ham? Jo. Gruppe? Nej, jeg gav dem gruppe. No! Hvorfor skiftede du skole? Var du for grim til den anden, eller hvad? Nej, der skete bare noget. Vi gider ikke have dig med. Du er for grim, og det søde, og kommer tro at være gruppe. Jamen, læreren sagde, at vi skulle være 3-3. Vi er ikke fejlfarvet med i gruppen, og du synes, at du er for grim. Hej Sebastian, har du haft en god dag i skolen? Nej, jeg blev mobbet af 2 andre drenge. Hvorfor? Var du selv skyld i det? Nej, de siger, at jeg er for grim, og det er derfor, jeg har skiftet skole. Det finder mig ikke i! I morgen ringer jeg til skolen og brokker mig! Så var det svigt noget. Har du nu i skolen? Nej, far. De har gjort det igen. Hvad har de gjort denne gang? De har skubbet mig, far. De har skubbet og sparket mig. Nu er det fandme nok. Nu ringer jeg til din lærer. Hallo? Det er Sebastian far på 9 by. Det er angående Sebastian, du skubber sparker på skolen. Ja, det er godt. Hej. Hvad sagde de, far? De sagde lige til fat i deres forældre, så skulle vi lige have en snak med dem. Okay. Det var blevet at snakke med min lærer. Ja. Lyver du for mig? Nej, jeg gør ikke. Mobber de dig stadig? Nej, jeg gør ikke. Du forstår mig ikke.
Hej.